come and go back and get him. God bless me now. Så er det sjov? Ja, det er rigtig sjov. Det er virkelig sjov. Har du vundet nogle præmier? Ja. Hvad vandt du? Jeg vandt noget slik. Slik? Se her! Og du laver hvad? Jongleringsballer. Aha. Kan du sige det på dansk? Nej. Jeg ser nogle af jeres t-shirts. Og jeg laver det. Justin Bieber, oj oj oj. Kan jeg sætte ind? Nu ved jeg, hvem som er. Det er kun mig, der ikke vidste, hvem han var. Er det Justin Bieber på den også, ja? Jeg tror, han er ret populær, han er Justin. Ja. Og Justin Bieber der også. Jeg har lige hørt, han er 17 år, så det er derfor, han er så populær blandt jer. Jeg troede, han var 60. Det er jo 60. Tjæst. Do you like popcorn, Camilla? So, at a show på Gunner Festival? Yeah. How do I think you hop about one? Jeg gemmer det lidt. Du gemmer det lidt, ja, okay. Ja, hun var for nylig, der brændte hun arm. Ja, jeg så det. Hun har måske hoppet nok lige nu. Hej Sharon. Har du t-shirt? Den er flot. Kan jeg sætte ind? I love Jesus. Det var da godt. Alle de andre har skrevet Justin Bieber. Ein Leben lang. Er det rigtigt? Leben lang. Ein Leben. Spænd på, hvad der kommer mere. Hej, har I det sjov? Hej Lars. Så, har du fået nogle kager? Så, er der show på børnefestival? Ja, det er så. Ja. Rigtig mange søde børn er der. Ja. Hvor mange børn tror du det er? Det er lidt svært at vurdere. Nu har jeg været herinde. Her er der, der er en god 10-15, så er der måske lige så mange ude. Jeg ja, der er næsten flere ude. Ja, måske 30-40 børn ja. Lige nu. Ja. Jeg kan ikke helt vurdere det. Ja. Du må have nogen, der er gode til at tælle her. Ja. Gitte, hun er god til at tælle. Hvor mange børn er der? Hvor mange børn er der? Der er en, to, mange. Ja, en, to, mange, ja. En, to, rigtig mange. Og ja. Alle mulige nationaliteter. Uha. Ja, jeg ved så ikke. Jeg gætter på mindst 10 forskellige sprog, der er til stede i dag. Okay, så det er sådan en international børnefestival. Det må man sige. Ja, bestemt. Tænk, at det skulle ramme lille ikast. Ja, det er det. Det er rigtig dejligt. Okay, så når du tager et kort, og så må du se nøje på det. Men jeg må slet ikke se, hvilket kort det er. Okay? Ja, du må ikke... Så må du også, kan du også vise det til alle de andre. Okay, så kan du vælge et af alle de her kort. Er du sikker på, at vi har det der? Okay. Så må du skjule det. Så putter du det inn igjen. Sånn, halleluja, jeg er for skrekkelig. Nå skal jeg trylle. For jeg er ganske god. Rimelig god at trylle. Det gjør. Ja, så skal vi se, Marit. Skal vi se.
Det der, jeg drog. Det der! Var det det der? Var det rigtigt? Ej, jeg er rigtig god. Ej. Hvad? Den var på en sådan nogle lille. Hvem var det? Var det den der? Ja. Er der nogen, som synes, jeg er for god? Ja. Hvad er det for noget? Den 9 år det hele. Den 9 år det hele. Det er en bil, som peker opover. Ja, lige opover. Kan aldrig høre sådan? Opover, ja. Og hvorfor? Hvem er det, som er opover? Hvem er opover? Du? Gud? Ja, en bil opover, det er en bil imod Gud, for Gud han er oppe. Men i Bibelen så står det, om man går den der vej, som ikke er med Jesus, og man ikke kender Jesus i sit hjerte, så fortæller Bibelen os en ting. Og det er, man skal slutte at gå den der vej for sig selv, hvor jeg selv ønsker at gå, og det føles på hjertet, vil jeg gøre, for det er bedst for mig. Og så skal man vende om, siger Bibelen, og følge den der vej, som Jesus siger, vi skal gå. Every word of it.